Hvad så? Det er rigtig svært, mand. Hvad mener du? Jeg synes, Var der noget, der ikke var medfødt? Skal jeg hjælpe dig ud, eller hvad? jeg troede simpelthen, det var så svært. Der er jo en verden til forskel på det her, og så... Ja. Det kan man ikke forklare, hvis ikke man lige så har prøvet det. Når du kommer ud og skal forklare andre, så forstår de det ikke. Der er så mange kræfter i, så det er fuldstændig vanvittigt. For det siger, om det sker nok et... Det er ikke skid. Så. Kom du bare ud. Kom du bare ud. Ja, det kommer ikke ud. Kommer du ikke ud? Jo, bagefter. Jeg ved ikke, om der er så mange til. Nej, du må ikke køre herind. Ja, vi er lige siden en gang. Jeg tager lige et billede. Jan.